Jeg vil gerne begynde med at sende en særlig hilsen til konfirmanderne. Ingen af os havde fantasi til at forestille os, at jeres store dag skulle udskydes på grund af en verdensomspændende pandemi. Det er ikke desto mindre virkeligheden. I har sammen med jeres forældre måtte ændre planer for festen, lægge det pæne tøj tilbage i skabet og i det hele taget udvise umenneskelig stor tålmodighed. Jeg lover jer, at vi vil gøre alt, hvad vi kan for at give jer så mindeværdig en dag som overhovedet muligt, når vi igen kan mødes og fejre jer her i kirken. Det bliver godt igen. Stå på det. Mange kender sikkert legen, sandhed eller konsekvens. Jeg leger den nogle gange med konfirmanderne. Reglerne er enkle, men meget strikte. Ved hjælp af en roterende flaske udpeges den konfirmand, som skal svare sandhed eller konsekvens på et spørgsmål. At vælge sandhed må konfirmanden svare helt ærligt. Vælges konsekvens må han eller hun i stedet gøre noget, som er lidt pinligt. Her kommer et eksempel. Et spørgsmål kan være: kan du lide at komme i kirke? Og har konfirmanden valgt sandhed? Ja, så skal det svares ærligt. Er der derimod valgt konsekvens, så kan konfirmanden blive bedt om at stå på et ben og sige kykelikyge 3 gange. Det er en sjov leg, som giver anledning til et godt grin. Men tanken bag denne leg, det er, at konfirmanderne skal overveje, om sandheden har konsekvenser, og hvor meget den koster. Kristenforfølgeren Paulus befandt sig på en støvet vej til Damaskus, da han mødte sandheden. Den sandhed, han havde bekæmpet, fordi han mente, den var løgn, svindel og bedrag. Men der midt på vejen mødte Paulus den sandhed, der er frigørende og befriende, fordi den ikke handler om regler, der skal overholdes, eller nogle læresætninger, vi skal underkaste os. Vejen til Damaskus, den tror jeg, vi alle sammen skal omkring. Ikke bare én gang i livet, men mange gange. På vejen til Damaskus er der, hvor vi bliver bremset i vores hæsblæsende liv og spurgt: hvad er egentlig det vigtigste i dit liv? Vejen til Damaskus er måske det åndløse sekund, hvor bilens højre forhjul har fanget rabattens bløde jord. Det er stikket i hjertet. Det er barnet, der ikke kommer hjem til den aftalte tid. Eller en af de utallige situationer, hvor vi bliver mindet om, hvor små og sårbare vi dybest set er. Vejen til Damaskus er der, hvor du og jeg mister grebet. Der, hvor den tilværelse, vi ellers mente at have så godt styr på, pludselig viser tænder. Og det er et splitsekund, står lysende klart, at der bare er et lille fnuk i et uendeligt univers. Vejen til Damaskus er de dage, hvor vi synes, vi ikke er noget værd. De dage, hvor alle fejlene og svigtene og nederlagene står i kø og holder os vågne den halve nat. Fordi det er sjældent, at der sjældent er nogen, der dømmer os hårdere, end vi selv gør. At Guds nåde er det, jeg er, siger Paulus. Men det så han først klart, da han var blevet blind, der på vejen til Damaskus. Men er det sådan, det er, at vi skal opdage, at vi er blinde, før vi lærer at se? Tragisk, tænker vi måske. Tragisk, hvis vi skal miste, før vi sætter pris på det, vi mistede. Tragisk, hvis vi skal ned og ligge, før vi kan blive rejst op. Tragisk, hvis vi skal ned med nakken, før vi kan løfte hovedet. Ja, måske. Men er det ikke også befriende, at sandheden om os er, at det er sandt, at det er sådan nogen som os, Gud elsker?
Det er sådan nogen som os, Gud kan bruge i sin tjeneste. Det er sådan nogen som os, han døde og opstod for. Amen. Lad os bede, Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helligt vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Og giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er rige og magten og æren i evighed. Amen. Og Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.